Hvorfor er Tænk med hjerte på gaderne i dag? Det er for at sætte fokus på ensomheden. Jeg har stået med et skilt for at gøre opmærksom på, at jeg er ensom. Det er altså ikke mere, jeg har prøvet at være det, men der er rigtig mange mennesker omkring os, der er ensomme. Der er rigtig mange, der går rundt og føler sig måske overset. Der er mange på arbejdspladserne, der er ensomme. Der er mange børn i skolerne, der er ensomme. Så det er simpelthen for at få et fokus på, at vi skal vende blikket opad og se hinanden, i stedet for kun at være i vores egen navle. Så det er simpelthen en startkampagne, som prøver at nedbryde ensomheden og opbygge fællesskabet. Og det er vigtigt, at vi står sammen nu, så det er oplysning. Hvordan har det været at være på gaden i dag? Først var det med bankende hjerte. Jeg var simpelthen, jeg havde nærmest kvalme af skræk for at gøre det. Og det var meget grænseoverskridende. Og jeg kunne se folk begynde at stå og kigge, hvad er det? Og nogen kom hen og, mener du er ensom? Og der var faktisk, man kunne se, at der var rigtig mange mennesker, der reflekterede over det. Så det var faktisk en rigtig dejlig og en positiv oplevelse, fordi at de fleste gik videre, men jeg tror, at de fleste havde en eller anden form for en refleksion og fik en øget bevidsthed om, at der findes ensomme mennesker. Og jeg fik også en god snak med flere mennesker, som gerne vil hjælpe og være sød med mig. Så det var faktisk jeg kan mærke, at det har gjort noget. Det har åbnet noget. Og du blev bekræftet i, at der er kærlighed derude? Der er kærlighed derude, og vi skal bare, for jeg tror på, at alle mennesker er født kærlige og har et stort hjerte i sig. Vi skal bare lige finde det frem, og vi skal bare nogle gange huske at gøre os opmærksomme på, at der er folk, der er ensomme, der har brug for, eller der er mennesker, der har brug for, at vi tager sig af dem. Så det er blevet bekræftet endnu, at det er øget opmærksomhed. Det er ved at gå på gaderne, at vi kan åbne folks hjerter og få folk til at ændre den måde, de ønsker at leve på, og åbne, blikket udad, frem for kun at være i vores egen verden. Godt. Tak for i dag. Selv tak. Og held og lykke med resten af kampagnen.